Hej, velkommen til mit univers. Mit navn er Kea Balle. Jeg er først i 50'erne. Jeg er uddannet fysioterapeut, men har hele mit liv elsket at male og tegne. Jeg har rejst ekstremt mange steder i hele verden for at arbejde, og også sammen med min mand. Så jeg har set mange forskellige kulturer og folkeslag, og det smitter meget af på mine billeder. I 2013 måtte jeg så stoppe som fysioterapeut på grund af en arbejdsskade. Og i dag satser jeg alt min tid på min kunst. Det er mit håb, at mine billeder kan tale til folk. Fortælle folk om glæde, harmoni og lykke. Mine billeder, de afspejler mine drømme, den glæde, det lys, som jeg ser i alt og alle. Men nogle af dem danner også følelser. Nogle måske lidt provokerende for folk. Men det er mit håb, at det kan give en lille smule glæde ude hos alle andre. Jeg bor her i Sorø sammen med min skønne mand og vores 4 hunde og vores papegøje. Vi er omgivet af alt, lige fra søer til skov. Her bare så dejlig en plet. Meget af min inspiration samles her. Hej, velkommen ind til mig. Det herinde, det er så røvehulen, eller kald det hvad I vil. Mit rod, mit kaos. Det er her, jeg virkelig nyder at male. Det er et valg, som min mand han sagde, jamen, det måtte jeg gøre med, hvad jeg ville. Så velkommen ind. Og som I kan se, ja, så maler jeg lidt af alt muligt. Det er lige fra portrætter til natur, til ugler, til ja, alt. Jeg tror ikke, jeg kunne leve uden at male. Maling er mit liv, tror jeg. Jeg nyder det, og når jeg maler, så føler jeg en helt anden verden. En helt anden, hvor man kan sige, man er fri, man har alt det, man gerne vil. Hvad kunne man ønske sig mere? Ja, så står vi foran mit galleri, eller det jeg bruger til galleri, samt jeg bruger forkontoret til at have alle mine lærreder stående. Så velkommen ind i min hule. Her ser I så mit lille galleri. Det her, hvor man kan sige, at jeg udstiller alle mine ting. Galleriet er åbent ifølge aftale, hvis du vil se dem i virkeligheden. I hver eneste lille billede ligger der sjæl. De er meget forskellige. De spejler alle sammen et eller andet om mig. Der er Afrika-billeder, der er naturen herude ved Sorø. Ja, der er alt muligt, også fra mine rejser rundt om i verden. Jeg har også malet på stole. Mere for at prøve at se, hvordan jeg var ledes. Den første, jeg malede, det var min hajstol, som jeg fik mange sjove kommentarer fra på Facebook, hvor jeg også udstiller. Folk ville ikke sidde på den, for de var bange for at blive bidt i rumpen, og i den stil. Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg har også malet nogle med træer, som I kan se. Men alt sammen kan I nærstudere senere i filmen. Jeg håber, I har nyt synet af, hvad jeg har lavet. Og ring endelig, hvis der er noget, I vil se nærmere på.
i virkeligheden. Jeg håber, du har nydt turen rundt i mit univers. Har du lyst til at se mere, eller vide mere om, hvad jeg laver, eller har specielle ønsker til et maleri, så gå ind på www.kbk-galleri.dk. Eller du kan ringe og kontakte mig og tale med mig personligt på 20 84 45 35. Tak for det, du havde tålmodighed til at se med.